4-2. Er det tilfredsstillende? Ja, det er svært at svare på. Det er jo ikke tilfredsstillende, når vi taber. Det synes vi aldrig, men det er trods alt La Ligaens absolut bedste hold, og jeg synes faktisk, at spillerne, mange af dem, leverer en rigtig god indsats i dag. Vi står mod 3 verdensklasse-dobler, og alligevel er vi tæt på i en af dem, og damedobbelen gør det faktisk også godt, synes jeg. Og Pavard til sidst er tæt på at snuppe den gamle, men han hiver nogle rutiner og en masse godt spil frem til sig. Så ja, okay, det synes jeg. Hvad er det, der sker i herredusen i andet sæt? Vi hører ret sikkert, og så lige pludselig taber de det hele. Ja, altså der sker jo nogle mange forskellige ting. Der sker nogle ting op i hovedet, der sker også nogle spillemæssige ting. Både Rasmus og Kasper går ind og tager nogle chancer, som lykkes i midten og slutningen af sættet, og det er rigtig flot. Men så til allersidst i år 2016, der skal de selvfølgelig være i stand til at lukke det, men de tager 4 chancer, og lige med marginalerne den forkerte vej, og så er de rutineret de 2 andre og lukker den i. Hvordan er chancerne for at komme og spille om medaljer? Jamen, de er gode, synes jeg. Helt bestemt. Det skal vi jo ikke bare sige, men virkelig også tro på, og det synes jeg også, vi bør. Vi bliver nummer 3, det er jeg ret sikker på. Nu skal vi ordne Værløse her, og så også lige en tur til Vendsyssel. Jeg tror på, at vi får den 3. plads, og dermed en hjemmebane i kvartfinalerne. Og så ligner det til, at vi nok skal overspille mod enten Greve eller Slagelse i en semifinal, og så må vi tage det derfra. Tak. Velkommen. Okay.